i dårlig sigtbarhed som nu, så er et pistekort fuldstændig uundværligt. Men sådan nogle kort her, de er fulde af snyd. Prøv at se her. Der er ikke nogen højdekurver. Og det er heller ikke tegnet lige oppefra og ned. Alligevel, så kan man se både forsiden og bagsiden af bjerget. Og man kan også se, hvilken vej pisterne går, om de kører opad eller nedad. Lad os forlade kulden her, og så tage til Innsbruck. Det her, det er bedrageriets højborg. Prøv at kigge om på den anden side. Der kompromis består darin, at de skigebiete zufrieden sind, dass ihr Gebiet schön, sonnig und groß dargestellt wird. Und die andere Seite, dass die Menschen, die dort fahren, das sofort erkennen, hier bin ich und hier kann ich hinunterfahren und da bin ich wieder in meiner Ortschaft. Die große Schwierigkeit besteht dann darin, dass es realistisch ausschauen sollte, dass die Leute ihren Berg wiedererkennen, auch die Waldstücke und die Lifte, wo sie fahren können. Und auf der anderen Seite müssen sie auch sehen können, dass es da hinter diesem Berg noch hinuntergeht und dann können Sie mit einem Skibus in die Ortschaft zurückkommen. Und das ist, das hinter dem Berg zu schauen, ist schwierig. Sådan ser virkeligheden ud. Et luftfoto af skiområdet omkring Dorfgastein. Og som I kan se, så kan man ikke se bagsiden af bjerget. Men det kan man i Ingrids håndtegnede version. Her er både forsiden og bagsiden af bjerget. Og i det endelige pistekort, der er alle sider af bjerget med. Was die Kamera zeigt, die ist begrenzt, weil der Berg verdeckt den hinteren Berg oder der Hügel, wo noch ein Lift drauf ist. Und das zeige ich dann mit drei verschiedenen Blickwinkeln. Ingen skibyer er interesseret i at blive præsenteret som en skiby, der ligger i skyggen. Derfor skal der være sol til alle. Det har man gjort ved at lade som om, der er en sol her og en sol midt i. Så herover går skyggerne den her vej, herover går de den anden vej, og så har du en, der knalder lige ned i dalen. På den måde får alle 12 skibyer sol samtidig. Og det gør de altså ikke i virkeligheden. Det er kun på papiret. Wait on your front leg. Gør det aldrig. I need the money.